Det går godt, godt for min starter. Det, hvis jeg lægger mig til ting, så blinker jeg en del i videoen. Og jeg rører mig og siger, jeg har nogle ting, og dem er jeg bare vokset med. Men velkommen til min YouTube-channel. Hvis I er nye, så husk at ned og like og subscribe. Husk at klokken, så I får besked, når der kommer nye YouTube-videoer. Vi kan lige se med det første her. Så jeg præsenterer mig nok ud sådan her. Ellers skal jeg hellere tage mit togtøj på. Hvad synes I? En anden ting er nu, hvor vi er ved min knæ. Synes I, at døren skal være halv åben, så der kommer en kat ind? Eller skal jeg bare lukke døren, og så lade katten blive ude? Jeg er lidt tvivl. Derfor vil jeg gerne høre jeres mening. Jeg vil meget gerne høre jeres mening, hvad I har af forslag. Jeg sætter lige min telefon her, hvis jeg kan det. Fordi det er lige det, jeg tænkte. Vi er starten oktober. Jeg har taget den video her mellem 05 oktober. Er det ikke sådan? Den? Jo, jeg kan de der 05, 06. Jeg har lige nogle dage, så driller mig. Den 4. til den 5. 6. oktober, okay. Jeg har tænkt lidt tilbage på min fortid. Det jeg lå der i starten af 2021. Jeg havde mange idéer. Det blev svært til noget. I det her år. Men der er kommet lidt i gang. Med skinner. Skal jeg også i gang med noget andet byggeprojekt. For jeg har lige lagt den henne. Jeg skal ses i en af mine YouTube-videoer, der snart kommer. Ellers er den på YouTube på et tidspunkt. Det er simpelthen sådan en ledning. Hvor jeg kører broledning. Sådan cirka fra en skinner af. Inden for 2 meter. Kører den op til en samling. Så kører vi 2 meter igen. Kører op til en samling. Kører vi 2 meter igen. Op til en samling. Og det samme gør jeg også med den røde. Og det er hver eneste gang, man har en samling mellem skinnerne, så mister man faktisk lidt strøm. Det er der nogen, der synes, det er en god idé. Nogen, der synes, at man kører sådan en broledning, og den kører man så ind for 2 meter, så kører den op til en samling, så kører den ind for 2 meter igen, kører den op til en ny samling, og det gør man så hele vejen rundt. Det er nok noget af det, jeg skal i gang med. Den er fortæller nok i en nyhedsvideo, hvis jeg får lavet den i løbet af 5 måneder, hvis jeg husker det. Jeg har lovet mig selv mange, mange ting i de forskellige videoer. Men man glemmer dem også igen, og der er så meget information, man fortæller, men det er ikke al information, I får. Jeg ved, der blinker. Og jeg kan da fortælle nu, at den her med det, der står i måske nogle videoer, så kan man ud her om lidt. Eller de videoer. Ja, men det der, den står her desværre ikke mere. Jeg har ejeren nu, men den er ikke i det her lokale, der man kan da hoppe op i vinduet. Den er ikke i det her lokale her mere, den kunne heller bruges på et andet sted, og det er det så blevet. Men, ja, hvad kan jeg mere fortælle? Jeg havde lovet mig selv, at mange ting, at du skulle køre tog her, og vi skulle mere i gang med hele, men det er bare ikke blevet til noget, fordi det havde været en god sommer, vil jeg sige. Måske begynder for meget at starte i universitetet. Der er sket nogle ting i det år. Som jeg håber selv, men det skal ikke. Måske skal jeg heller gøre sådan en to-do-liste næste år. I ting, jeg lover mig selv, som skal gøres inden året er omme. En ting, der er måske finder mig en kæreste. Altså, hvis jeg ikke får nogen inden jul, inden december, så det kan også godt være, at hun kommer i løbet af december. Så er det rent for at købe julegaver. Ikke for at lyde ondt. Jeg har købt mig masser af julegaver, vil jeg sige. De sendte, jeg købte, det er jo mine egne julegaver. Det er julegaver til mig selv. Juhu! Ja, tak du, det kunne have været dyrt. Okay. Fordi jeg ikke, eller fordi vi i min familie ikke køber julegaver til hinanden. Det er fordi, nu skal jeg lige tænke mig om, hvis nu jeg tager for eksempel, lad os bare sige, der er en, der køber mig noget brugt, for eksempel jernbanebro. Så tænker jeg, okay, tak. Og så har jeg måske fået kvittering. Og så skal jeg tænke på, at så se, hvor den købte henne. Hvornår åbner de? Hvornår har jeg tid til at bytte, hvis det ikke er det, jeg vil have? Så har vi heller sagt. Eller de fleste i min sagt. Ingen julegave og øvelsræd. Vi tager familieture. Og vi har været inde og se Cirkusbyen, som kommer ind i den nyeste rest, ind i den sidste restblok. Vi har været inde og se Herr Weisse. Vi har været på Bunkermuseet i Silkeborg. Vi tager heller på familieture sammen. Enten rundt i DK eller rundt i udlandet. Vi har også været på Samsø.
Rundtur i Nyborg, Samsø, det var også fint. Det var bare med Samsø, der sagde mig noget. No way til Nyborg. I har man vist det. Men det er sådan, vi gør i min familie. Hvis jeg selvfølgelig får en kæreste, ja, vi ønsker noget. Så jeg håber, det er for dyrt. Der er måske dyrt der. Jeg skal ikke nedgøre det. Eller... Jeg ved, om det er mig eller hende, der får det ønsker de, eller der ønsker sig de dyreste gaver. Jamen tog. Eller ved jeg ikke. Måske en ny taske, eller ny... Noget godt. Det er finder jeg sammen med hende. Eller hendes familie. Plus han. Yes, det må jeg finde ud af. Men hvis I har spørgsmål, så husk endelig at gå ned og like og subscribe, husk på klokken, husk at skrive nogle spørgsmål, hvis I har lyst til det, så prøver jeg at læse dem lidt igennem og svare på dem. Måske i næste video, eller i næste måneds breaking news, for det er nemlig også noget, jeg måske overvejer at gøre. Jeg laver sådan en ugenlig breaking news, eller en månedlig breaking news, lige for at høre, hvad der skete, hvornår kommer de videoer, jeg har optaget dem med, eller er jeg gået i gang med at redigere dem, eller er jeg forsinket, fordi der er nogle videoer, der er forsinket. Det er fordi, jeg både skal have hverdag til at gå, og jeg skal have medie til at gå. Og det er ikke lige så nemt med Instagram. Men de kommer, de sidste rejseblog-videoer, de kommer, og damdag og dobbelt K-maskinen fra Odense Nyborg kommer også. Og Emil 26 er også stolt på. Og ja, vi tager med sådan en stol. Men de kommer på her, dem der handler om tog, her fra oktober måned af. Altså vil vi med både på den almindelige og på den her. Og så er der slut for det meste. Så bliver det mest over på den her YouTube, den her, der kommer til at handle om tog. Og så kommer de andre til at være over på de andre lav på den anden YouTube-channel. Så jeg kan ævle, jeg kan snakke i helvede, jeg kan vulpyg snakke. Det går ikke. Klokken er mange. Sidste tog, det er afgået. Eller ikke afgået, det er af. Det er kørt. For at kunne gøre plads til nyere, eller nye dag og nye transportmidler er også strålebrej. Det er ikke billigt, men hvad er det mest? Er det mit hobby her? Eller er det min kærestes hobby ind? Tato, eller byture, eller rejser det op til hende? No hate. Jeg skal bare prøve at kunne beholde min økonomi, eller bruge min økonomi på det her, og så skal hun selvfølgelig også måske prøve, no hate, at bruge sin økonomi på hendes. Håber I forstår. Det er ikke no hate. No hate. Så kan jeg også godt tage i byen nogle gange, men det er ikke lige, hvad jeg kunne vide af perioden. Jeg begynder bare at se en lille smule træt. Det er også lidt sent for mig. Jeg er op til den her video. Men der er sket en del. Men den sidste sending, for, garanteret forhåbentlig den sidste sending, nye transportmidler for mig, er stålet for mig, skal optages, redigerer sig, I har dem i løbet af den her oktober måned eller november måned, og så kommer Black Friday, som bliver en rimelig travl periode. Fra Black Friday til juleferien. Ja, det bliver en travl periode for mig, tror jeg. Så når vi har haft mere travl i covid-perioden. Men inden går en tågne. Jeg tror ikke, jeg kommer med på flere togture lige mere i år. Desværre. Det tror jeg ikke. Eller bruge mine penge på andre ting nu. Jeg bruger for mange penge på togture og nye transportmidler. Så jeg har afsked med nogen. Og min plan er ikke gået helt, som jeg forventede. For eksempel, jeg snakker om at få nogle malet, nogle tre tog, og få dem til at køre. De kører på en måde, men de ikke blev malet. Det er stærkt på en måde, ikke? Og så har jeg nogle MY'er, som skal have et nyt frontnummer. Jeg har MY 1101, og så har jeg nogle par stykker 1103'er, som skal have 1104, 1135 og 1138. Hvis nogen af jer kender et sted, hvor jeg kan fyre det, og så gør den lige til mig. Men alle andre informationer får I på min Instagram eller Snapchat, på Poul BMJ. Jeg tør fra jer herfra. God dag.